Fremtidens uddannelse og kvalifikationer til fremtidens arbejdsmarked, det er jo et emne, som er helt vildt super interessant, og ikke bliver mindre relevant af den situation, som vi står i lige i øjeblikket. Så hvordan klæder vi vores unge og vores børn bedst på til fremtiden? Generelt tror vi på som fremtidsforskere, at vi i øjeblikket befinder os i et skifte i verdenshistorien, hvor vi går fra mere til bedre. Og det vil sige, at det handler ikke om at få noget mere ud af os selv og vores tid og hinanden. Det handler om at få noget bedre ud af vores tid og os selv og hinanden. Man kan også sige, at vi går fra et begreb, fra, som man kan kalde for human doing, til human being. Altså vi hedder human beings af en årsag. Det er faktisk okay at have som et succeskriterie, at vi gerne vil skabe et samfund, hvor det er rart at være menneske, og hvor vi ikke hele tiden skal være i det her doing mode med, at vi skal komme hurtigt igennem et uddannelsessystem, vi skal komme hurtigt ud på arbejdsmarkedet, og så skal vi skynde os hjem fra arbejde, så vi kan skynde os at komme i seng, og skynde os at komme op i morgenen igen, så vi kan skynde os at gå på pension, og hvis vi skynder os at dø, fordi samfundet altså ikke lige havde regnet med, at man levede mere end 3 år, når man gik på pension. Så det, at vi kan skabe et arbejdsmarked, matchet op af et uddannelsessystem, som folk har lyst til at være på, fra vugge til krukke, og hvor vi ikke slider os selv og hinanden op i processen, det i sig selv vil være en rigtig stor og spændende opgave. Men hvis man skal svare på lige her nu, altså hvad er vigtigt for de her unge mennesker, der skal ud på fremtidens arbejdsmarked, så vil jeg sige, at der er 3 ting. Dygtighed, originalitet og fællesskab. Så kan vi tage dem en ad gangen. Dygtighed. Amatørernes æra slutter i 2020. Det betyder, at det bliver rigtig, rigtig godt at være professionel. Det betyder ikke, at man ikke gerne må have en legende og engageret, intuitiv tilgang til de ting, som man laver. Men hvis ikke man er rigtig, rigtig god til det, som man laver, jamen så bliver det bare noget sjusk og noget sjask. Altså, om man er hjertekarkirurg, om man er sygeplejerske, om man er skraldemand, om man er jord- og betonarbejde eller skibsreder i A.P. Møller, så stiger kompleksiteten i samfundet, og det stiller højere krav til de personer, som skal kunne udføre de jobs. Så kompleksiteten i samfundet tager til, den har faktisk overhalet den menneskelige intelligens. Og det betyder, at de fleste af os går rundt med konstant dårlig samvittighed, fordi vi føler ikke, at vi er kloge nok til at leve i den verden, vi har skabt. Og det er faktisk lidt en præmis for samfundet, det er, at vi er simpelthen blevet for dumme til at være i den verden, som vi har levet. Vi tror så, at løsningen på det, det er, at vi alle sammen er nødt til at blive klogere og mere bogligt begavet. Og det betyder så, at vi får en mindre og mindre skare, som er rigtig gode til at læse bøger og til at tale i akademiske termer. Og så er der en voksende arbejdsgruppe af mennesker, som falder udenfor, og som bliver diagnostiseret med alt fra ADHD, de får depressioner, de falder uden for arbejdsmarkedet, hvor der egentlig ikke er særlig rart at være. Og det er ligesom om, de ikke er kloge nok til at kunne indgå på arbejdsmarkedet og stiller store krav til dem. Sådan behøver det altså ikke at være. Så det at være dygtig behøver ikke at betyde, at man har klaret sig godt i skolen. Det behøver ikke at betyde, at man har fået super gode karakterer. Verden er jo rig på mennesker, der med engagement og drivkraft har lykkes med at skabe noget, som er helt fantastisk. At være dygtig betyder, at man skal gøre sig umage. Det betyder, at vi skal lade være med at give karakterer udelukkende på en præstation, men også give karakterer efter, hvad er det for noget flid og hårdt arbejde, altså på engelsk siger man effort, ikke? Altså hvad er det for en indsats, der ligger bag den arbejdsopgave, man har lavet. Og har man det, der på engelsk hedder et growth mindset, altså laver man ting, og så kigger man på dem, og så bruger man det som et afsæt til at blive bedre, eller er man en person, der har det, der hedder et fixed mindset, hvor man hele tiden bedømmer sig selv på den seneste opgave, man har lavet. Men hvis der kommer nogen og siger, at det er da noget lort, du har lavet, så går man hjem og kravler rundt i sin seng i fosterstilling og kommer ikke ud efter 14 dage. Det kan jo ske for alle mennesker. Så i virkeligheden kan man sige, at fremtidens A- og B-hold, det er, om man er i en tilstand i sit liv, hvor man har overskud eller underskud. Altså om man er i stand til, hvis man kommer i underskud af energi, af økonomi, af ressourcer, at man har en dårlig dag, at man har en dårlig periode i sit liv, at man mister sit arbejde, har man så teknikkerne og netværket til at komme i overskud igen? Eller vælger man den løsning, hvor man sætter sig hen i sofaen, og så falder ned mellem sofapuderne, og så venter man på, at der kommer en fagforening og samler en op igen? Så vi er i stigende grad nødt til at tage ansvar for vores egen dygtighed. Man taler på engelsk om det, der hedder employability, som jeg synes er et meget, meget godt begreb, der fanger det rigtig godt. Man kunne oversætte det med dansk til arbejdsduelighed. Det lyder bare lidt ligesom om man er spejder. Men employability, det betyder, at man som et arbejdende menneske kan tage jobsektionen, kigge i den, finde et job, som man tænker, det kunne jeg rigtig, rigtig godt tænke mig. Så kan man søge det, og så kan man få det. Det er employability. Men at man så vælger at blive i den virksomhed, hvor man er blevet ansat, eller hvor man er freelancer, fordi den er mere attraktiv. Altså det vil sige, så bliver modsvaret for virksomheden, at det er, at man er nødt til at lave nogle attraktive arbejdspladser, og at man udvikler sig på arbejde, så folk har lyst til at være der. Så employability, altså tage ansvar for sit eget arbejdsliv. Der kommer ikke nogen stor mand og redder en.
og man også er nødt til at blive dygtig. Så man må gerne rejse, skøjte rundt i verden, men man skal gøre det omkring en eller anden form for kerne, sådan at man ikke bare sejler rundt i den her fremtid, hvor der er masser af muligheder. Så i virkeligheden, når der bliver masser af muligheder, jamen, så bliver det en ressource, og det bliver en kvalitetsfilter, at man kan vælge det, der er rigtigt for en selv. Så dygtighed, det er rigtig, rigtig godt. Amatørernes æra slutter. Lønmodtagerkulturen er i øvrigt også død, hvilket vil sige, at man må gerne modtage løn, men man kan ikke regne med, at man som menneske inden for noget som helst erhverv kan tage sig en uddannelse, og så får man et job et eller andet sted, hvor man kan lave det samme resten af sit liv. Det kommer simpelthen ikke til at eksistere. Vi kommer til at arbejde som freelancer og som projektansatte ind og ud af forskellige arbejdssituationer. Vi har slet ikke set bare randen af, hvordan organisationer de kan begynde at blive meget mere fleksible og flygtige i fremtiden. Dygtighed, det var så vores første her. Så har vi originalitet, fordi i en verden, hvor vi får mere og mere standard, og vi har mere og mere frit valg på alle hylder, der er det originale, der skiller sig ud. Det sidste, vi skal være, det er en standardiseret pølsefabrik. Det vil sige, at vi skal lave dygtige mennesker, men vi skal også dyrke originaliteten. Det skal være okay at være skør og skæv og tosset og have nogle mærkelige tanker. Og i virkeligheden så synes jeg også, det er ret interessant, at jeg engang mødte en professor fra psykiatrisk afdeling, og han sagde til mig, at han aldrig nogensinde hørt bedre idéer end fra de indsatte på den lukkede afdeling. Jeg tror rigtig meget på den her originalitet i mennesker, og jeg synes, at det er super interessant, at når jeg møder voksne, der har røvkedelige jobs, så er de simpelthen så spændende i deres fritid. Og omvendt en person som mig, som har et ekstremt spændende arbejde, jamen jeg er simpelthen sådan en stueplante, der elsker at sidde over i sofaen og lave absolut ingenting i mit fritidsliv. Så man skal ikke skue hunden på årene. Vi har alle sammen en original boende inde i os, og det er uddannelsessystemets opgave at forløse det potentiale, der ligger i hvert enkelt individ. Og hver eneste gang, vi taber et enkelt individs originalitet på gulvet, der har vi fejlet. Så vi skal væk fra alt det der med, at PISA-undersøgelser er fint nok, men altså om vi ligger nummer 4 eller om vi ligger nummer 14, det er sgu ligegyldigt. Det er meget mere vigtigt, at vi kan det enkelte og kan rumme det enkelte menneskes originalitet. Og det er jo selvfølgelig også det, der kræver, at vi har nogle dygtige lærere. Fællesskab, det er så den sidste, fordi i den her komplekse virkelighed, hvor vi alle sammen er for dumme til at klare os selv, der er vi nødt til at arbejde meget mere sammen. Og ja, vi vil stadigvæk blive ved med at læse om enkelte individer, der klarer sig super godt, som Einstein, Karen Blixen, Steve Jobs og Edison osv. Og de der personer, de findes, men hvis man kigger på kurven over, hvor mange der har været i de sidste 100 år, så ser den altså sådan her ud. Hvis man kigger på kurven over ting, der bliver skabt fra teams, så ser den sådan her ud. Så de store ting, de fantastiske ting, de originale ting, de bliver skabt i grupper. Og igen, kompleksiteten har overhældet den menneskelige intelligens. Det er meget vigtigt at kunne forstå. Hvis vi skal have en mere intelligent verden, og det er vi jo nødt til at have, der er en årsag til, at vi har de problemer, vi har. Der er en årsag til, at vores generation står over for problemer, der handler om kultur og klima og organisationer. Det er fordi, at det er det, der er vores opgave at skulle løse, og vores børn vil have nogle andre typer af problemer. Men vores opgave er i virkeligheden det her med at lave et skifte i samfundet, fra mere til bedre, fra human doings til human beings, fra individet over i fællesskaber, uden at man mister individets rolle, og at vi bevarer det menneskelige særkende, og vi bygger et samfund op, hvor det er dejligt at gå på arbejde, og hvor folk synes, det er dejligt at bruge de kompetencer, man har, og hvor vi forpligter os over for hinanden. Man kunne tale om, at vi måske har brug for en afhængighedserklæring, altså at vi ved, at it takes a village to raise a child, altså det med, at en enlig mor skal kunne opfostre tre børn alene i et skolesystem, som måler enkeltes kompetencer, jamen det er en opgave, der er dømt til at mislykkes fra starten. Vi er nødt til at have nogle mere omsorgsfulde fællesskaber, vi er nødt til at have nogle partnerskaber i forhold til alle de institutioner, som børnene skal ud i samfundet. Og så kan man så spørge mig selv, altså jeg er mor til 4 børn, og min drøm, hvis jeg skulle putte dem i en folkeskole, hvad jeg så egentlig gerne vil have. Og jeg vil sige, at jeg synes, at folkeskolen og folkeskolelærerne får rigtig meget skæld ud hele tiden. Altså folk er hele tiden ude for rivende af dem. Jeg synes, de gør det rigtig godt. Og jeg synes, at hvis der om nogen mennesker i dette samfund har været imødekommende og viser omstillingsparate over for alle mulige nye trends, så er det altså folkeskolelærerne. Så jeg synes, at de gør det rigtig godt. Men jeg synes, den ramme, de gør det indenfor, er forældet. Altså den bygger stadigvæk på, jeg mener, det var Kaiser Wilhelms tyske skole, hvor man prøvede på at drive individualiteten og originaliteten ud af folk, fordi de i virkeligheden bare skulle ud og være soldater bagefter.
Så hvis man kunne tænke hele grundmodellen i folkeskolen forfra, så synes jeg, det kunne være utrolig interessant. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig, at jeg kunne tage mine 4 drenge og putte dem i Kansas-dragter, og så kunne jeg køre dem ned i en bondegårds folkeskole, hvor der var dyr, der var planter og der var gårdbutik. Og så var der måske blevet født en kalv om natten, og det vil sige, at vi starter med at have biologi, fordi nu er kalven altså lige blevet født. Og så lærer vi om det ude i stallen, og vi kigger på, at den skal slikkes om munden, så den får de rigtige bakterier. Og så kan vi gå over og læse biologi bagefter og kigge på nogle bakterier, som vi har samlet op fra koen. Og så har vi ikke tid til det mere, fordi nu skal vi altså ud og kigge til vores gulerødder, og de bliver gødet med noget, der er kommet ud af koen. Og så kan vi gå over i matematik, og der kan vi så snakke om, hvad gulerødderne de skal koste. Og så finder vi ud af, at gulerødderne de skal så i år koste 655 kroner per styk. Og det er måske ikke lige så rentabelt, det kan vi lære om i samfundsfagene. Så det her med at lave sådan en meget mere sammenhængende folkeskole, hvor der er noget til de bogligt begavede, der er noget til dem, som er meget mere fysiske, mere taktile, kommer hele vejen rundt i alle de der populære 8 intelligenser. Det synes jeg kunne være rigtig dejligt. Så et uddannelsessystem, der fremmer dygtigheden, fagligheden, det professionelle, fordi amatørernes æra slutter og lønmodtagerkulturen er død, der ikke går på kompromis med originalitet, fordi originalitet er det, som vi skal kunne leve af i fremtiden, og hvor vi også dyrker fællesskabet, og vi dyrker samhørigheden, fordi vi ved, at der i fremtiden er ingen, der kan klare sig alene.